Virkelig en flot kjole. Meget, meget flot. Den er i sådan noget, ja, lidt, sådan lidt tyndt her ved ærmerne. Prøv lige at se det print her. Jamen altså, det er så fint. Og lille trompetærme hernede. Og ellers så har den den her slå-om effekt. På stykket her foran er den ikke gennemsigtig. Der har den sådan en indsyet underkjole under. En anelse gennemsigtig her på ærmerne. Og jo også en smule nedringen, kan I se. Så nu har jeg lige taget en messbluse på inden under. Det kan man gøre, som man vil. Men ellers ja, så bare falder den bare så flot. Og jeg synes bare, den er virkelig, virkelig fin. Sådan en fin lille flæsekant ned her. Og som sagt, så er det en slå-om kjole. Så det er jo det her med det her bindebånd, I lige stikker ind her. Og kører over og binder i siden eller fortil.